Er der silencer på? Er der dumt nogle snipes, hallo? Tundra er skrald. Glem hvad jeg sagde. Åh, så lad røm. Ja, kom med dem. Det er fint. Jo flere, jo bedre. Okay, det er ikke nok, du ikke tog at peek. Ja, det er i orden. Rammer jeg ham. Easy. Se smørter mig. Taber mig. Taber kalen. Helt små. Fed med dig. Easy. Easy. Hvad havde han? C58. Kødbrug. Og så havde den samme grusse som mig. Vokal. Det er A-B-E-R. H-A-L. Ren dabs. Ah, helt sikkert. Er der sådan et 12 gram dab? Vi skal! Hvor er jeg henne? Oh. Ses taber. Hey, woman! Jeg har det godt. Hvis du har det godt, så har jeg det godt. Cheater! Ah, han hacker. Så du det snap der? Så hører det. The power of it. Are you always in a mood? Fuck around, I can brand new. Paper. Jeg havde på fornemmelsen, der ville være en. Klar, ikke? Lad os ses. Nå. Ses, taber. Loser! Nå, han har ikke nogen plates. Man all black rose, når man køber hendes undermask. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Ej, jeg vil gerne holde hende der. Please. Gå helt op, please. Gas is moving in. New safe zone located. Altså, hvor er hun?
bad luck, man. Han vil bare ikke dø. Svæver, man. Kan jeg holde hende herover til gengæld? Glem det, man. Glem det, man. Fuck, hvor nederen, man. Hvor gør han? Kommer han til at holde mig? Request recon flyover. UAV in AO. Oh. Endelig. Fuck off. Face, baby. I was ready. Nu er han kraftet med inden. Kom nu. From where? Gas is moving. Pass up. Spit down. Eller lort, det her. Losing ground. Target marked. Send it. This is Striker 3-1. Good copy. Strike inbound. Jeg er så forvirret, jeg er så ude. Impact, no joy. Væk fra bingen. Helt over i hjørnet. Åh nej. Bitch! LOL! Gas is moving in! New safe zone located! Okay, vent. Reset! Hvordan er der stadig 11 folk tilbage? Nej, det er hvor mange jeg har dræbt. Jeg er helt forvirret. Now, what the way? Han er oppe ved bilen. Der er ingen andre ting, der kan være, det er rigtigt. Okay. I skal huske at sove, fordi det var det, jeg sagde, så husk at sove. Ej, så rigtigt. Okay. Ja. Kæft, jeg er god, mand. Hvorfor er jeg så god egentlig? Jeg ved det. Men så vil I gerne være på mit hold, folkens. GG! Ja, GG. Tusind tak.